Er herskabet klar til at bestille nu? Vi ser særlig nok at Nordbakke er så ungdom, det er dejligt at være godt. Vi skal lige få bestille, mange tak. Ja, det var det, jeg prøvede på at antyde. Ja, vi skal lige have to hagebøffer. Hvad? To hagebøffer. To hagebøffer. Og så 4 uller og 2 korkenkål. Måske. Jeg forstår ikke et ord af, hvad de siger. Kunne de prøve at gentage det? Jeg skal lige igen. Vi skal altså have 2 hagebøffer, 2 ostesteger med 4 kartoffelsalade, 4 ruller og 2 brus. Sukkerbrus. Undskyld, jeg forstår stadig ikke, hvad den herre siger. Nej. Vi skal have 2 hakkebiff, 3 oksestek, 3 øl og 2 cola. Nå, hvorfor sagde de ikke det med det samme?